formålet med de her aftener og gratis foredrag, det er jo i virkeligheden, at vi går på opdagelse i psykosyntesens sjæl. Og psykosyntesens sjæl handler jo om, hvad er kerneessensen i psykosyntesen ud fra Assagiolis definitioner. Han var en rimelig avanceret mand, menneske, som havde en dyb meditationspraksis igennem hele sit liv, og som mødtes og var venner med nogle af verdens fremmeste pionerer på daværende tidspunkt. Han talte transpersonlig psykologi, før at Maslow gjorde det begreb berømt. Og han var med helt fra starten af, uddannet i psykoanalyse og personlig ven med Jung. Men han er ikke så kendt. Og det er vi jo selvfølgelig mange, der så vil gøre, man kan sige, gøre om på, sådan så at de visioner, han havde, de perspektiver, han pegede på, de indre oplevelser, som vi alle sammen kan få, er noget, som vi vil fordybe os i på de her aftener. Og nærvær står helt centralt i psykosyntesen. Og det gør den, fordi at Assagiolis definerer selvet, vores kerneidentitet, som et center af ren bevidsthed og vilje. Og ren bevidsthed er nærvær. Så det vil sige, han peger på det der helt centralt, at der er noget, der er vågent indeni. Der er noget, der er vågent. Der er noget, der ligesom kan iagttage os selv. Og det er faktisk et meget, meget magisk fænomen, at vi kan iagttage, hvad der sker indeni. Og det, som jeg kunne tænke mig her i aften, det er ligesom de andre aftener, at vi ikke bare snakker om det, men vi rent faktisk praktiserer det. For det at være nærværende starter først og fremmest med at være nærværende i os selv. Det handler altså om at komme hjem i os selv. Tænde et lys ind i os selv, sådan så vi i hvert givet nu har en oplevelse af, hvad sker der i mig? Hvad sker der i mig lige her nu? Meget ofte sker der det, at vi ikke kan være hjemme i os selv. Af alle mulige forskellige årsager. Det kan være, at vi er bange. Vi skinner på rædsler, det kan være, at vi skinner på sind, det kan være, at vi skinner på begær og en eller anden slags, som gør, at vi går ud i alle mulige overlevelseshandlinger, tager en maske på, en rolle på, som betyder, at vi ikke virkelig kan være til stede lige her og nu med det, vi oplever indeni. Og jeg tænker, at vi simpelthen får en oplevelse af det lige nu. Ikke at vi nødvendigvis skal flygte væk fra os selv, men at vi går ind og får en oplevelse af, hvordan er det at være mig lige nu. Så vi sætter os bare godt til rette. Opleves det at komme hjem i sig selv, tage ejerskab af sin krop, mærke sin stemning, jagte hvad der sker mentalt, og så pludselig åbne op til verden og tillade en relation, en kontakt. Hvordan oplever I det? For ikke særlig lang tid siden, så var det noget af det mest skræmmende, jeg kunne gøre. Der er nogle af os, der sådan er udstyret med sådan en oversensitivitet. Så i det, vi ligesom lader folk komme så tæt på, især folk, vi ikke kender, så... Andre oplevelser. Litt unaturlig å stille så lenge. Veldig intenst. Ja. Og hvordan håndterer du den intensitet? Nei, jeg kunne egentlig tenke meg å hvile innimellom. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle holde det. Ja. Men opplevde du hva der skete når du trakk din pust ned igjennom?
intensiteten. Ja, det var en form for hvile der, kanskje. Ja. Mm. Det er der nøglen ligger. Det er for meget ofte i møder med andre mennesker, så bliver øjeblikket eller kontakten bliver for intens. Og hvad er det så, vi gør? Så kigger vi væk, vi kigger på vores iPhone, eller vi laver alle mulige ting for at få energien væk, fordi vi kan ikke tåle den intensitet, der er i det møde. Og med det resultat, at vi faktisk gør noget, der kan være meget intimt, det gør vi lidt mere overfladisk, for at vi kan være i det. Så den her måde at arbejde på, den her måde at være nærværende på, er faktisk nøglen til intimitet. Det betyder ikke, at vi skal have de her eye-gazing med alle, vi møder på vores vej, men det betyder, at vi kan hvile mere roligt og trygt i vores eget indre hus i mødet med verden. Og så nogle gange, så er der bare, wow, så er der bare hul igennem, og så har man et fantastisk møde, og det kan være på den lokale café, hvor man bare har et øjeblik af virkelig intens øjenkontakt, og så er det væk. Og så er der sket noget magisk, der man har haft en connection. Det er det, vi kalder, når vi møder nogle mennesker, og så opstår en bestemt kontakt. Det er svært at definere, hvad det er, men det er en oplevelse af at blive set, og have set den anden også. Og det der med at føle sig set, det er noget af det mest værdifulde, der overhovedet eksisterer. Fordi vi kan ikke se os selv. Vi har brug for at opleve vores selv, vores identitet, igennem spejlingen af en anden. Ikke igennem en uautentisk spejling, men igennem et ægte, autentisk møde. Og det der med at få os selv valideret eller blive set af den anden, giver os en forsikring om, hvem vi er. Og ikke på den her overfladiske måde, hvor vi hele tiden søger bekræftelse udefra, og ligesom kun er det, som omgivelserne spejler os i. Nej, blive set på en måde, hvor den anden tillader os at være den, vi er, og jeg tillader den anden at være den, hun han er. Det er nærvær at blive set. Og det kan ske nede hos grønhandleren, hvor man står og har en kontakt over æblerne, og snakker måske om æblerne, man har måske en fælles passion for netop de her æbler, og man står og bare, pludselig er der den her kontakt. Der er det her møde, og der er bare den glæde. Der er, wow, jeg kan huske de første gange, jeg oplevede, at jeg faktisk kunne have de her varme, nærværende møde med mennesker, som jeg dybest set ikke kendte, men den var der bare lige pludselig. Og solen den skinnede bare den dag. Der var hul igennem, og der var sket en kontakt på et subtilt niveau. Ikke bare en kontakt herfra, men en kontakt herfra. Og disse møder, denne form for intimitet, er noget, vi rent faktisk kan åbne os op for, sker oftere og oftere og oftere. Det hele det starter med, at vi kan være hjemme i os selv. Vi kan være intime i os selv. Og det er her psykosyntesen kommer ind. Så en forudsætning for virkelig at hvile i os selv, det er, at vi kan være med os selv. Vi kan være med det, vi indeholder. Men det, der opstår. Og rigtig mange af os har tilstanden inden i, vi har meget svært ved at være med. For nogle er det en frygt for afvisning. At det er det, der er det mest intense. Især hvis man møder nogen, man rigtig gerne vil have en kontakt med. Så lige nok, når man ligesom skal begynde at række ud, så kommer den her frygt op, og den bliver bare, det kan jeg ikke være med. Hvad gør man så? Så lukker man ned, beskytter sig. Sådan så, at alle de mennesker, man allerhelst vil have kontakt med, det er dem, man kan være mindst nærværende sammen med. Surt. Og hele løsningen ligger inde i, det er at kunne være nærværende, kunne være bevidst, kunne mærke sin krop, kunne mærke sit følelsesliv, kunne mærke og iagttage, hvad det er for nogle tanker, der opstår i nuet. Og
Og nogle gange er det utrolig ubehageligt at være i kontakt. Og faktisk have et møde med en, man rigtig gerne vil være tæt på. Og så sidder man måske og sender på ensomhed. Hvad skal man gøre ved det? Normalt, når man føler sig ensom, så er der en tendens til at isolere sig selv. Men jo mere vi kan være nærværende med det, og eje det, rumme det, så nogle gange giver det faktisk mening også at dele det. Hvorfor er det sådan, jeg altid føler mig ensom sammen med dig? Kunne vi prøve at undersøge det? Wow, sikke et møde! Hvis den anden er åben for det, og hvis man kan sige det, uden at projicere noget ud, uden at sige, det er din skyld eller min skyld, det er bare noget, der opstår sammen, så er det lige pludselig ikke et tabu, så er det lige pludselig en dør ind til en dyb kontakt. En dør ind til virkelig et møde, hvor man også kan være sammen i den tilstand. Og måske kan man ikke, men så kan vi rumme den. Hvis vi skulle sætte en lille smule teori på det, ligesom have nogle perspektiver på det, så vil jeg sige, at Sagiolis ovaldiagram er et eminent værktøj til at forstå, hvad nærvær er. Og til at forstå, hvad det er for nogle processer, der sker, når vi møder mennesker, eller bare er med os selv. Og er nogen her, der ikke kender Sagiolis ovaldiagram? Godt. Der var ikke mange, der ikke kendte det, så det var jo godt gået. Det er ganske enkelt et diagram, som beskriver forskellen mellem det bevidste og det ubevidste i os. Han siger, at i kernen af vores væsen, der er der en iagttager. Der er bevidstheden. Et indre lys, det er selve vågenheden. Så selve centret af vores identitet kalder han for et center af ren bevidsthed og vilje. Så det vil sige, det center, der er herinde, det er selve klarheden, vågenheden, nærværet. Og når vi er i kontakt med det, så kan vi meget ofte også mærke en kraft inde i. En vilje til at være selv. Jo mere vi vågner op til bevidstheden, jo mere vågner vi også op til viljen til at være selv, som dybest set er længslen efter autenticitet, ægthed og at være sat sig selv, både sammen med sig selv og i mødet med mennesker. Og det er noget af det mest fundamentale, vi som psykosyntetikere peger på, både når vi arbejder terapeutisk eller når vi er sammen med mennesker, det er, at vi peger på det faktum, der er nogen hjemme, der er noget vågenhed i dig, der er bevidsthed i dig, og samtidig så ved jeg også, der er en vilje inde i dig, der lever og som længes efter at være dig. Der er en kraft. Det er det punkt her. Og det er altså centret med langt de fleste af os. Vi er ikke vågnet op til det her, til bevidstheden selv. Det er, at vi er identificeret med vores følelser, vi er identificeret med vores tanker, vi er identificeret med vores krop, vi er identificeret med alt muligt andet, end det at være vidnet. Og det at have kontakt med den her kraft, vi er. Og hver gang vi identificerer os med en del af os selv, så bliver vi mindre, end vi har mulighed for at være. Så i det, vi finder det her punkt, nærværet, så sker der det, at vi bliver meget til stede her og nu. Fordi bevidstheden er altid her og nu. Den er aldrig nogen steder. Bevidstheden er aldrig i fortiden eller i fremtiden. Bevidstheden er her og nu. Det er det, nærværet er. Derfor taler man om det evige nu. Det er altså, bevidstheden kan kun være nu. Fordi det er selve vågenheden. Så definerer Sagiolis tre områder i vores indre hus. Det her er i virkeligheden vores indre hus, og der er tre etager i det indre hus. Vi har en, nogle gange kalder man det kælderetagen, men man kan sige, det er alle the goodies, der ligger hernede. Det er alle de basale drifter, det er vores tryghedsbehov, det er vores seksualitet, det er vores kampinstinkt, det er vores evne til at skabe tilknytninger, og der ligger også en god del traumatisk stof hernede, som vi har gemt og begravet. Alle kroppens drifter og Maslows mest basale behov hører til det her område. For et øjeblik siden kunne det være, at I blev sultne,
så sker der det, der rejser sig en impuls hernede, op i bevidsthedsfeltet, så det vil sige, den her stiplede linje, det er ligesom, det er vores opmærksomhedsfelt. Det er ligesom, det er det her, vi oplever, hvad der sker inde i. En gang imellem, så rejser der en sultimpuls, så finder jeg, nu kan jeg mærke, at jeg er sulten. Så trækker vi måske nogle forestillinger om mad ind, en ostemad måske, eller nogle andre. Vi har ligesom en indre harddisk med alle vores favoritmad, det trækker vi ind i bevidsthedsfeltet, og på et tidspunkt, så siger jeg, det er det, jeg har lyst til. Så træffer jagttageren med sin vilje et valg, det bliver ostemad. Og så spiser vi. Det sker hele tiden. Det er utrolig enkelt at forklare. Så går der lidt længere tid, så bliver vi utrygge. Puha, jeg bliver lidt utryg. Så rejser der sig en impuls af utryghed. Så føler man det bare instinktivt. Hvad gør jeg? Når jeg har jo min kat, så griber man ud efter katten, så ligger man og nusser lidt med katten. Og så får man stimuleret og gjort sig lidt mere tryg. Det kan også være, at man har en kæreste, som man kan putte sig sammen med. Så man kan sige, at iagttageren det er der, hvor alle de forskellige impulser, de hele tiden strømmer ind, og hvor vi ligesom, hvor det er der, hvor vi oplever the stream of consciousness, bevidsthedsstrømmen. Der ligesom, når vi sidder i meditation og nærværende, så kan vi ligesom hele tiden sige, så kommer der en stemning op, og så kommer der tanker ind, så kommer der billeder ind, kommer der måske en intuition ind. Så her, det er ligesom skærmen, hvor vi oplever alle de indtryk, der kan komme fra de forskellige steder i vores indre hus. Giver det mening? Topetagen heroppe, det er det, man kalder det transpersonlige, og det transpersonlige område, det overbevidste. Det er her, hvor at vi får impulser af mere universelle energier. Det kan være, at vi går en tur i skoven, og pludselig så får vi bare en oplevelse af at være fuldstændig connected med træerne, med skovene, med dyrene, med vandet. Vi har en oplevelse af, at vi ligesom ekspanderer, og med oplevelsen, ej, jeg føler mig så tæt og nær til hele naturen. Vi får ligesom en oplevelse af at blive større. Det er en såkaldt transpersonlig oplevelse. Det kan også være, at vi sidder i meditation og oplever pludselig en dyb kærlighed til hele menneskeheden. Og det er igen energier fra det her område. Enten kan det være, hvis vi mediterer, at vi mere eller mindre har en kontinuerlig oplevelse af de her energier. Men det at være nærværende, at være bevidst og vide, hvad der er, der sker i mig i et hvert givet nu, det foregår lige her. Men meget, meget ofte er problemet, at vi kan ikke være hjemme i vores hus. Der er simpelthen bestemte typer af områder i vores indre hus, hvor vi ikke kan rumme, vi ikke kan være med. Så det vil sige, I kunne spørge os selv, hvad er det sværeste for mig at mærke? Hvad er det for nogle tilstande, jeg har svært ved at være med? Vi alle sammen har nogle bestemte sider, eller en eller anden type energi, som vi bare siger, puha, det er simpelthen bare for svært. Det nærværsmeditation, eller nærværspraksis gør, det er dybest set, nærvær er lys. Nærvær, bevidstheden er lys. Så det vi gør, når vi bringer nærværet ud, og begynder at studere, hvad sker der i min krop nu? Hvad er det for nogle følelser, jeg har? Hvad er det for nogle tanker? Og det vil sige, vi har ikke nogen strategi om, at vi skal være noget andet sted. Vi har ikke nogen strategi om, at der er noget, der skal være anderledes. Det eneste, vi gør, det er, at vi møder hvert øjeblik med ubetinget accept. Så nærværet bringer lys ind i vores indre hus. Jo mere vi er opmærksomme, jo mere vi er nærværende lige her og nu, des mere lys får vi i vores indre hus. Det svarer lidt til, at, og nogle gange så kan man bare have et ubehag. Kender I det, man har sådan et ubehag i solar plexus? Måske sådan et eller andet, der er virkelig ubehageligt. Så hvorfor jeg snakker om det ubehagelige? Fordi det er som regel gerne det, vi flygter væk fra. Alt det, som er virkelig lækkert, det kaster vi os som regel ind i. Nogle gange er der selvfølgelig nogle mennesker, der kan være bange for lykke.
fordi det kan være meget utrygt, fordi man ikke har oplevet det ret meget, så det kan selvfølgelig også være et problem. Men som regel er det nogle ubehagelige tilstande, vi ikke kan være med. Nærværet er ligesom at tænde lys det sted. Og hvis vores problem er frygt, frygt for intimitet, en af de ting, som jeg har arbejdet meget med, har været nogle gange, jeg troede, hvis jeg bare åbnede lidt op for min intimitet, så troede jeg, at folk ville æde mig. Altså fuldstændig ville invadere mig. Al min frihed vil forsvinde, og det er selvfølgelig, fordi jeg har haft nogle oplevelser ganske tidligt med at blive meget invaderet. Og derfor så tænker jeg, før folk får lov til at besøge mit indre hus, så skal de godt nok lige dobbelttjekkes 20 gange, ganske langsomt. Problemet var så bare, når jeg så endelig lukkede nogen ind, så væltede det ud med sultne små børn, der bare ville fuldstændig overgive sig. Og så var man pludselig fra at være meget sådan frihedselskende, så blev man totalt afhængig. Meget besværligt. Meget, meget besværligt. Men måden at skabe en ændring i det, det er, at man tør at kigge på det. Og at man tør at bringe sin accept, sin væren, ned i det område, hvor det gør ondt. Og det er en meget, meget enkel teknik, som jeg prøver at give jer i aften. Det ene, det er, vær nærværende. Det første punkt. Vær nærværende. Hvis der er noget, der er svært, hvis der er et eller andet situation, jeg er svært ved at takle, vær nærværende. Uanset hvad der opstår, accepter det. Hvis det er inde i jer, så er det fordi, der er noget, der bor inde i jer. Og accepten svarer til, at vi rent faktisk bringer varme. Vi opvarmer vores indre hus. Fordi accept er en kærlighedskvalitet. Så vi bringer kærligheden ned. Og det, der sjovt nok sker, når vi bringer bevidsthed og kærlighed ned i sted, det er som om tingene udvider sig. Det er som om, der er blevet lidt mere plads. Så i stedet for, det der meget ofte sker, hvis ikke vi accepterer noget, noget som vi virkelig, så svarer det til, at vi står inde i et klædeskab. Og så er det bare fuldstændig fyldt ind i det med den her følelse, vi ikke kan tåle. Men det, vi begynder at kigge på den, vi begynder at bringe accept ned, så svarer det til, at vi står i en 250 kvadratmeters lejlighed. Og så fylder den lige pludselig ikke så meget. Vi skaber mere space, vi skaber mere plads inde i os selv, ved at være nærværende og ved at rumme den igennem accept. Den tredje tips er, træk vejret. Fokus på pusten. Det som pusten gør, vi ved inden for yogaen, der er pranayama en af de meget, meget vigtige ting, man arbejder med, altså det bevidste åndedræt, den bevidste pust. Og det at lige trække pusten ned i kroppen, ned igennem sin tilstand, ned igennem den givne atmosfære, vi har, det bringer ny energi, det bringer simpelthen bevidstheden, det skaber cirkulation. Og det, der meget ofte netop sker, når vi er i en tilstand, som vi ikke, normalt ikke kan være i, det er enten tilstanden, den fryser, og det vil sige, vi stivner i situationen, eller også så får vi sådan en flight, fight, freeze, plejer man at kalde det for. Eller vi flygter væk fra den, eller vi går over en aggression og kæmper mod den. Vejret gør, vi jagter, vi rummer, og så trækker man vejret ned igennem. Og hver gang man trækker pusten ned igennem det, så bringer man ny livsenergi igennem det. Og i virkeligheden skaber man bevægelse og cirkulation i noget, der har været fastfrosset, noget, der har været låst i et gammelt mønster. Og ganske langsomt begynder tilstanden at forvandle sig. Fordi vi både tilfører lys, vi tilfører kærlighed, vi tilfører ny energi, nyt liv til området.
Giver det mening? Det sidste, det her hvor viljen især kommer ind, vælg hvad du vil gøre, hvis der er noget at gøre. Det her kreativitetsaspekt kommer ind. Vi jagter, vi er med tilstanden, vi trækker pusten igennem den. Okay, hvis jeg er sammen med et menneske, og jeg bare sidder sådan der, og måske holder helt op med at snakke, det kan godt være, at jeg skal vælge, måske skal jeg vælge at sige noget, måske er det bedst, måske jeg siger, jeg bliver simpelthen lige nødt til at lige gå et øjeblik, eller måske skal man, det her visdom kommer ind. Hvad er det, der er det at gøre? Måske skal man ikke gøre noget, måske skal man bare være med det, og så fortsætte det, som man nogle gange gør. Men det at tage bevidste beslutninger omkring de her situationer, gør, at vi ændrer sporene i vores bevidsthed og bliver mere selvkørende. Vi vælger bevidst de flow, vi vælger bevidst den måde, vi bevæger os igennem livet på, i stedet for at være et offer for omstændighederne. I stedet for at være et offer for alle de reaktioner, som vi selv og omverdenen vækker i os, så bliver vi mere og mere ensomme, som også godt tør gå igennem selv været vanskelige tilstande, fordi vi ved, jeg har altid mit nærvær, jeg har altid min accept, og jeg kan trække pusten. Så kan det ikke gå helt galt. Og det er ikke løgn, det er så enkelt. Kan vi være nærværende, acceptere og trække pusten? Wow, vi sidder sikkert i sadlen. Og det svarer i virkeligheden til, at vi har fundet øjet i orkanen. Vi har fundet det sted inde i, hvor der er en form for stilhed og en ro. Samtidig med, at der godt kan være dramaer. Der kan køre store dramaer ind i. Jagtager dramaet, accepterer dramaet, træk pusten igennem dramaet. Så vi kan rent faktisk stå med nogle voldsomme reaktioner i vores følelsesliv, samtidig med, at vi kan være med det. Og nogle gange kan vi også godt tillade at spille dramaet ud, fordi det er jo bare det, der skal til lige nu. Men vi er bevidste i det. Giver det mening? Det siger sig selv, at hvis man har en daglig praksis med nærværsmeditation, og det vil sige, at man sætter sig ned og jagter den praksis at være kærligt vidne til sit indre liv, så er det ligesom en muskel, vi styrker, og som hver gang vi møder virkeligheden, jamen, så er det lykkes det os igen og igen, og ligesom at bringe den særlige, det er jo en bevidsthedstilstand. Det svarer lidt, ligesom hver gang vi praktiserer den form for nærværstræning, så svarer det ligesom hele tiden at finde hjem. Hele tiden at finde hjem. Finde hjem til det sted, hvor der er vågenhed, et stort hjerte, og hvor vi bevidst trækker pusten og er grounded. Og det er fuldstændig rigtigt. Det er en praksis, som kan opøves. Kan du gjøre det på noen annen måte enn å sitte stille? Ja. Ikke med bevegelsen og sånn? Ja. Fordi du kan i virkeligheten gjøre det når du står og vasker opp. Og når du er på jobb. Fordi som sagt er det en praksis som vi gjør under også å lukke øynene. Det er simpelthen bare det å være vågen og være i kontakt med hva der sker i hver givende øyeblikk. Når du støvsuger, så kan du være fuldstændig bevidst, mens du står og støvsuger, hvad er egentlig min tilstand lige her nu, mens jeg støvsuger. Så du kan stå og meditere i alt, hvad du gør lige her nu. Kan du have en dobbeltbevidsthed? Nu har vi to en samtale. Men i stedet for helt at miste dig selv i, hvad det er, jeg siger, så har du samtidig en del af din bevidsthed i dig selv, og lægger mærke til, hvad sker der egentlig i mig, når Kenneth han snakker. Hvordan er mit åndedræt? Hvordan er tilstanden i mit følelsesliv? Hvad tanker opstår der? Så det vil sige,
den her form for træning handler om, at vi hele tiden er hjemme. For hvis ikke der er nogen hjemme, hvis ikke der er nogen hjemme, så ved vi, at der er som regel nogen, der gerne løber med det hele. Med hele opmærksomheden, og vi ved ikke, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. I et givet nu. Så lige nu, her nu, mens vi sidder og taler, jeg kan mærke, at jeg har talt mig dejligt varm, jeg sådan føler mig sådan blød i maven, og sådan, jeg kan også godt lide dig. Så det, vi har det faktisk, jeg har det godt lige nu. Men det kan jo ændre sig lige om et øjeblik, hvem ved? Giver det mening? Ja. Og så er det kanskje lettere å få til, også heller enn å kanskje sitte en halvtime hver dag, hvis du er bevisst i, liksom gjennom dagen, at du på en måte mediterer litt nå og litt da. Sånn at, ja, og i stedet for å kalle det meditasjon, kan jeg faktisk bedre lige å si være nærværende. Ja. Være nærværende i det, vi gjør. Mm. Og det er i virkeligheten det, som Eckhart Tolle peger på, the power of now. Ja. Nei, for jeg bare tenker sånn, man er jo ofte full av mekanikker og altså, strategier, sånn som for eksempel hvis det skjer noe litt plutselig, at man plutselig havner i en krangel med noen, og man blir truffet av en hel masse følelser og en masse greier som foregår, så spørs det om man rekker å være nærværende, aksepterende, og så skal vi, hva skulle vi gjøre? Jo, vi skulle trekke pusten, altså, det liksom det der det skjer fort innimellom da. Så har du noen hete tips? Ja. Yeah. Ja, ret mange. Meget ofte, så er det jo sådan, når vi er trigget. Man kan sige, den første lille sejr, det er, hvis vi kan være nærværende, når vi forleden dag, så triggede min dag. Jeg har en sådan 14-års dejlig datter, og sådan en teenage-datter. Og hun har virkelig en god evne til nogle gange virkelig lige at stikke fingeren ind, hvor det går rigtig ondt. Og lige i den situation, jeg kan ikke huske, hvad det var, hun sagde, men jeg blev bare voldsomt irritabel og køre op. Og sådan skal lige til at gå i det her mode. Og min datter siger, far, du er ved at køre op. Og det er, hun kender mig jo. Men jeg kunne ikke styre det. Lige der var et eller andet, jamen jeg ville skulle have lov til at køre det her reaktionsmønster af. Og jeg er bevidst om, at nu kommer hele pladen, den samme igen, bla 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 bla. Men jeg er bevidst. Samtidig er jeg bevidst, så der er en lille bevidsthed, og jeg vidste, at nu var jeg grebet. Jeg var grebet af et gammelt reaktionsmønster, og jeg kunne ikke styre det. Men jeg kunne være bevidst om, at jeg ikke kunne styre det. Og det er allerede en første sejr. Og så måtte jeg jo så, da der var gået et stykke tid, så måtte jeg jo så gå tilbage og sige, ja okay, der blev jeg lidt for ophidset, det må du sgu undskylde. Og det kender hun ved, jeg har temperament, og hun har jo selv masser af temperament, så der er hjerterum for det. Så det er faktisk det første tip, det er at bringe bevidstheden ind, og en accept af, at jeg kunne ikke styre det. Og det er ok. Ja, det er ok, fordi vi er jo begrænsede mennesker, men selve bevidstheden og viljen til at vil kigge på det og rumme det, det er jo i virkeligheden også en vilje til, at man godt vil gøre det anderledes næste gang. Og i virkeligheden kan man sige, jo mere lys, jo mere bevidsthed og nærvær, vi kan bringe ind i de situationer, jo mere accept, jo mere vi kan trække pusten igennem det, Jo hurtigere vil vi komme hen til en ny måde at være med det, der sker. Og vælge nogle andre måder at udtrykke på. For meget ofte er vi så identificeret med en bestemt udgave af os selv, som vi tror, vi ligesom skal leve op til. Der er en identitet, jeg især har forsøgt at disidentificere mig fra de kommende år, og jeg skal bare ikke ind i den, og det er den spirituelle lære. Fordi der simpelthen bare, den er totalt umulig at leve op til. Så jeg kan bedre lige i dag tænke om mig selv som kunstner, fordi så kan jeg da få lov til, og så er der altså ligesom mere space herinde. Og i det, vi begynder at finde ud af, hvad det er for nogle idealmodeller, nogle selvbilleder, vi ligesom er identificeret med, og begynder at give lidt mere slip på det, og mere være her og nu, så får vi langt videre rammer for, og muligheder for at vælge nyt,
og finde ud af, hvad autenticitet er, måske moment, for øjeblik, for øjeblik. Det betyder ikke, at vi får en flagrende, fordi vi vil hele tiden have et formål, som handler om at være sand. Men hvad er sand i et hver givet nu? Det kan man jo ikke planlægge på forhånd. Så det er i virkeligheden også for mig at se hemmeligheden bag ved det. Jo større hjert vi har til at turde eksperimentere med vores liv, og turde være ny, de større frihedsgrader får vi. Men des mere uforudsigeligt bliver vores liv selvfølgelig også. Det er tryghed, det skaber at kunne være nærværende, acceptere, hvad man oplever indeni, rumme det. Det giver tryghed. Træk pusten. Og det er nøglen til intimitet med andre. Det er, at vi er intime med os selv. Det er, at vi er trygge i os selv. Fordi det, som vi meget ofte er bange for i mødet med andre, det er jo, at vi får vækket noget i os selv, vi ikke kan rumme. Det er, at folk gør os måske... nogle gange kan det jo mest frygtelige, det kan jo være, at man får vagt et stort begær efter den anden, som man så ikke bliver mødt i. Det er jo ikke særlig sjovt. Nogle gange kan det være en frygt, andre gange kan det være whatever. Men jo mere vi kender os selv, jo mere vi er hjemme i os selv, jo mere vi tillader at have meget forskellige sider, jo mere vi så at sige kan danse med os selv, jo mere vi kan danse med os selv, og sige, wow, der er også den side, okay. Wow, der er også den side og den side. Jo mere vi ligesom kan have et stort hjerte for alt det flow, alle de forskellige energier, som strømmer igennem os, jo mindre bange behøver vi at være for den ydre virkelighed. Giver det mening? Jeg tror, vi skal lave en lille øvelse nu. Nej, det er ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg ved. Øvelsen består i, at vi først vil lave lige et par minutters hvilen ind i os selv. Kom hjem i os selv. Og så vil vi gå ud to og to. Og jeg demonstrerer lige, hvad øvelsen går ud på. Øvelsen går ud på at være nærværende i nuet og opleve, hvad der opstår i mig sammen med hinanden. Skaber en komfortzone i os selv, at vi kan være hjemme i os selv. Og nogle gange, så har vi fået sådan en eller anden forestilling om, at vi bare skal være helt over i den anden, men så forlader vi os selv. Og så det, vi giver, er jo hjemmefra, det er et eller andet overlevelsesmønster. Altså, det kan ikke være anderledes. Til gengæld, når vi så kommer derfra, så det, som vi giver, det er virkelig. Det er virkelig hjemmefra. Så at nærvær og accept udvider vores indre rum. Det er helt fysisk, man kan mærke det. Det er som en space bliver større. Jo mere man praktiserer det her, jo større bliver vi indeni. Og så alle de reaktioner, der kommer ind, og som førhen har virkelig kunnet vælte os om kul, fordi vores rum måske ikke var større end sådan her. Jamen, det er som om, så er der mere space til det. Altså. Der er ligesom mere, og vi bliver ikke på samme måde grebet af det. Selvom reaktionerne sagtens kan tage os. Så det er helt konkret det, at de grænserne her, de udvider sig. Nogle vil sige, at det afrørende udvider sig, og det er rent faktisk det, den gør. Det er, at blive større, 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 større. Jo mere vi kan bringe opmærksomheden, bevidstheden og nærværet og accepten, så ekspanderer vi. Det handler dybest set om, hvor meget bevidsthed har du til rådighed. Hvor meget kan dit nu rumme af gangen. Og jo mere du træner nærværet, jo større bliver dit nu. Jo mere kan der være i nuet. Så et nu er ikke bare et nu. Det kan være et meget lille nu. Det eneste, man er opmærksom på, det er bare mit begær lige her og nu. Og så kan man overhovedet ikke mærke den anden.
Jeg skal bare hey, så har man et meget lille nu. Men hvis man har et større nu, så kan man både mærke sine egne behov, og man kan mærke den andens behov, og man kan mærke ind alle mulige andre steder, så lige pludselig så bliver nuet meget, meget større. Og det hele handler om nærvær. Og det er netop derfor, vi længes efter nærvær med vores venner, vores kærester, vores børn. Det er derfor, det er så værdifuldt. At slippe for alt det her sabberi, det ene og det andet, og vi bare har de her øjeblik, hvor vi er sammen. Og så kan det være, at vi spiser en is på stranden sammen. Men hvis vi er virkelig nærværende, mens vi spiser den is, og mærker smagen, og mærker samværet, så bliver det et magisk øjeblik at spise den is. Fordi der er en intimitet. Der er en intimitet lige i det. Så det er i virkeligheden, det er en way of life, det er som vi snakkede om før, det er noget, der er altid lige nu, fordi nærværet det er nu. Det er aldrig om et øjeblik, eller i fortiden, det er lige nu. Og hvis I kan mærke lige nu, så er der stilhed. Kan I mærke stilheden? For det er det næste, vi skal snakke om. Nej, vi skal faktisk ikke snakke om stilheden, vi skal prøve at opleve stilheden. For der er den transpersonlige del af nærværet. Det bringer os kontakt med det, der er større end os selv, og som dybest set er os selv. Så hvis vi lige er stille lige her nu. Prøv at være stille. Du må godt lukke øjnene. Prøv at være med din pust. Og stilhed er ikke bare stilhed. Stilheden har en kvalitet. Prøv at fornem stilheden som noget, der er allesteds nærværende. Der strækker sig 360 grader rundt omkring dit hoved og din krop, ud i det uendelige. Stilheden strækker sig ud i kosmos over dit hoved. Stilheden er under dine fødder. Og tune ind på den sensitivitet, der ligger i stilheden. Der er en intimitet i stilheden. Kroppen falder til ro. Stilheden i dine celler. Stilheden gennemtrænger alt. For nogen lyder stilheden som et bjerg. For andre er det kvaliteten af vand. Hvordan lyder din stilhed? Den her væren træd ud i en bevægelse. Vi skal opleve, hvordan stilheden kan bevæge os. Endnu en gang så vil vi gå sammen med en partner. Jeg vil spille et meget stille stykke musik. Jeres opgave er
At have en øjenkontakt, være sammen i stilheden, og så bevæge jer, som stilheden ønsker at bevæge jer. Så find en partner at gå sammen med. Helt stille. Hvad gør stilheden med jer? For meg så er det nesten litt lettere å være i den enn å være i den øyekontakt-connection-situasjonen. Fordi når det var ut fra stillheten, så er det lettere. På et vis. Hvorfor tror du det er sånn? Jeg tror det har noe med meg å gjøre. At det, når det blir så nært og så tett, så blir jeg litt redd. Men hvis det er utifra stillheten, så får jeg, for den kjenner jeg i meg selv. Og da blir det et trygt sted å være, og så er det lettere å komme ut. Og for noen av jer kan det være, det har vært helt forferdelig. Jeg husker første gang, jeg skulle lave sånne intimitetsøvelser, det var sådan en kursus, jeg var på, og vi havde lavet alle de her øvelser. Så på et tidspunkt, så skulle vi lave noget, nogle af jer har hørt historien før, så skulle vi lave noget, de kaldte for kotling. Jeg anede ikke, hvad kotling var, det fandt jeg ud af. Og det var altså noget med, hun lagde madrasser ud på et stort gulv, og så var det meningen, man skulle ligge nede blandt alle de her mennesker, som jeg ikke kendte, og skulle man ligge og kigge ind i øjnene på hinanden. Fuldstændig rædselsslag. Men jeg lykkedes mig at være autentisk, og det var, at jeg lagde mig aller yderst. Og så holdt jeg bare, jeg havde en enkelt hånd på en andens ben, så var det rigeligt for mig. Men kan man bare starte der? Kan man starte der? Og være i kontakt med den der del af en selv, som virkelig er bange for den nærhed og den intimitet, der opstår der. Så begynder man at erobre sig selv, eller erobre noget af det, som... Jeg som er bange for den intimitet. Og så lige pludselig en dag, begynder man ovenkøbet at kunne lide det. Men der kan være, det en rejse. Det er lige nøjagtigt der, hvor ens komfortzone, den ender. Går man for langt ud over den, så lukker man noget ned. Og så der er ikke en udvikling i det. Men kan man være lige på grænsen? Hvor man stadigvæk er tryg, og man kan mærke, at man udvider. Det er der livet begynder ved enden af ens komfortzone. Og så en blid, gentle udvidelse af den. Og så en rigtig god jagttagelse. Og det gør vi jo igen og igen. Vi går langt ud over vores grænser, men føler bare, det går bare ikke. Der er ikke noget juice i det. Men der er juice lige på kanten. Der er masser af juice.